Sten Åge, så er vi tilbage på nummer 10, og solen skinner, Superligaen er startet, og ikke mindst Thomas Delaney løber rundt derom bagved. Det kan ikke være meget bedre. Det er en vidunderlig start på en lørdag formiddag. Vi har her to dage før kick-off, og så måler vi op til nyheden om, at Delaney han er tilbage, hvor det hele startede. Det er vi jo selvfølgelig rigtig, rigtig tilfredse med. Men det skal handle om Sundays betting nu, og vi har faktisk lovet en lille statistik på sidste sæsons bet. Det er jo sådan, at betting det drejer sig om én ting, det drejer sig om at tjene nogle penge. Der er nogle mekanismer, man skal holde til bøje, man skal ikke spille på penge, man ikke råd til at tabe, og det er en maraton, det er ikke en sprint osv. Det skal man altid holde sig for øje, men altså på øje. Men vi har jo selvfølgelig spillet hos Unibet hele sæsonen sidste år, og det endte med, at vi havde 46 spil på FC København i forskellige kampsituationer, og det gik sådan, at vi havde en tilbagebetalingsprocent på hele 116,1%. Det betyder altså, at vi har fået forrentet de penge, som man har spillet for, med 16,1%, og det er sådan lidt fin en bank, hvor du får 16% i renter, så sætter du bare alle dine penge ind der. Det lavede vi i sidste sæson, og det kommer vi selvfølgelig til at arbejde på at gøre endnu bedre her i år. Præcis. Og vi skal en tur til Lyngby. Det skal vi. Vi starter jo mandag aften i Lyngby, og jeg har fundet tre seriøse topsmasker, hvor der virkelig er tunge odds ind i dem. Jeg tænker, enten så går den, eller også så går det helt af helvede til. Men altså, ja, jeg har lige afkommet med her i dag. Moren ligger og sover, hun er sygeplejerske. Du må lige vente, Anker. 3 minutter, Anker. 3 minutter, så er vi færdige. Det første spil, vi skal ud i, det er, at der rent faktisk kommer et straffespark. Det er jo en fuldstændig situation, som vi så sidste år. Det var sæsonåbneren på Lyngby Stadion, vi vinder 2-1 derude. Diogo, han scorer på et straffespark, og jeg tror også, at der kommer et straffespark. Og det er sådan et... Kan der det? Ja, det kan der godt. Jeg har lidt en fornemmelse af, at vi kommer, og vi kommer rimelig hæftigt. Jeg tror, vi kommer til at være meget boldbesiddende. Jeg tror, vi kommer til at have meget FCK-spil i feltet, og derved så kan der nemt opstå en straffesparksituation. Og den har vi fundet til odds 3,2 hos Unibet, og den er spilbar ned til 3,10-3,5. Ikke noget stort spil, lille hygge lige at spille, som er åben hele kampen igennem. Det er selvfølgelig også, hvis Lyngby får straffespark, så tæller den også med. Og David? Og må jeg ikke lige sige, ja, når du siger fuld fart frem, alle de spillere, jeg har talt med hele den her preseason, revanche. Det er altså et FCK-hold, der vil ud og vinde guld nu. De har ikke glemt, hvad der skete sidste sæson, og de ved godt, at det ikke var godt. Ja, selvfølgelig er der ingen, der er tilfreds med, at vi fik bronze sidste år. Og ja, vi skal ud, og så skal vi udspille det første slag i den krig, der venter os med over 32 runder. Så straffespark, ja, det kommer der så også 3,20. Og så til noget nu, hvor du skal virkelig skærpe din sanser, David, fordi jeg ved, du bliver smidt af i svinget her, fordi vi skal ud i noget, som hedder et combo, match-combo-spil. Og det betyder, at det kan man lave forskellige varianter inde hos Unibet. Man kan gøre det, hvor der er to kombinationer. Jeg har valgt en, hvor der er tre kombinationer, hvor jeg trods alt synes, at der faktisk er et nogenlunde okay fin værdi i det, der foretager sig. Skal lige sige, sportsbetting er altså sværest lige her i starten af en sæson, fordi vi ved ikke rigtig, hvor vi ligger henne kontra de andre hold osv. osv. Hvordan ser Lyngby ud? Vi ved det ikke, udover de sikkert ligner lort, men altså, det finder vi ud af. Jeg kan godt huske et par nederlag til Horsens i Parken i første kamp, ja tak. Vi skulle da ingen omstændighed undervurdere Lyngby, fordi det FC København på hjemmebane, det er et hold, som de virkelig, virkelig gerne slår. Nevertheless, så er vi altså ude i en kompositation, hvor vi skal have tre kombinationer, der går hjem. Det første, det er, at begge hold scorer. Og så tænker man, skulle Lyngby score? Ja, det er der faktisk statistisk belæg for, at de gør. Derude ikke så meget i Parken, men de har scoret i 67% af opgørende, vi har haft derude inden for en overskuelig overrække. Så der er sådan en rimelig god sandsynlighed for, at de kommer til at score. Hvis man holder det op mod, at vi i lydestalen heller ikke har virket særlig virkefrie her i opstarten, så er der en god sandsynlighed for, at Lyngby scorer, og det gør vi naturligvis også. Og må jeg ikke sige den sammenhæng, at det er jo altså enten en ny keeper eller en reservekeeper, der skal stå for FC København. Og Mathias Sauer og jeg, der har holdt lidt øje de seneste par dage, vi har diskuteret. Vi er ikke sikre på, hvem der står i målet, så altså, der er også lidt der. Vi kan godt tage en varmspor, det gør trot. Men vi tror det, men vi er ikke 100%. Nej, men jeg tror det i hvert fald. Vi får se, selvfølgelig ikke noget 100%. Så det første, hold score. Det første spil i matchkombo, det er altså, at begge hold score. Det andet spil i den her kombi, det er, at det er FC København, som vinder. Fordi selvfølgelig tror jeg på, at vi tager til Lyngby, vi kommer godt for landet, vi kommer til at få 3 point. Og det sidste, det er, at der kommer over 9,5 hjørnespark. Og hvis de tre ting, de går op, så har vi et odds på 4,80, og den synes jeg er spilbar ned til sådan 4,5.
Modtaget. Modtaget. Og så den sidste, der har vi en holdspringer, og hvis den går hjem, så er det altså det højeste odds, vi nogensinde har ramt her i det her lille program på Sundays. Fordi hvis vi kigger på vores svenske kaptajn, så har Claesson, han har haft en stærk optag. Han har set god ud, og han er dygtig på låget. Det er han bare. Og det forventer jeg også, at han kommer til at være ude mod Lyngby. Så derfor så spiller vi på, at... der fik vi noget. Der er lidt gummi fra en kulstofbane, der kom flyvende. Du må lige vente lidt. Han scorer på lån? Victor Claesson, han kommer til at score på lån, og den synes jeg er meget, meget spilbar, når den står til 8-19. Det synes Holy jeg, smoke. Ja, det synes jeg, at alt for højt odds, og den er spilbar, i hvert fald ned til 8-15. Så den skal vi helt klart afsted på. Ikke et stort spil, aldrig, når det er lige odds der, men den skal ikke snase. Jeg talte jo med Claes om det der med, at han sidste sæson bare spillede 6 hele kampe efter forrige sæson, og havde spillet stort set alle minutter. Ja. Og så var vi ude og se træningskamp, hvor han netter, og der er en, der siger, at det er, han skal bare spille. Ja. Så altså, der er ikke så meget rafler. Ja, det er, at du lægger skarpt ud, Stenugi. Ja, det får vi jo se. Det kan jo være det. Dig og baglandet fra... den blinde høne, som vi også kalder Anker. Nå nej, men bettingbaglandet. Bettingbaglandet, ja, det er jo heavy betting og også vinder, som står bag det her, så... Det man skal sige, det er, når vi siger, at sportsbetting det er en maraton, det er ikke en sprint, så er det jo fordi, vi vurderer det over et langt forløb. Og sidste år, der havde vi 46 spil, og 46 spil, det lyder rent faktisk er ret meget, men det er det ikke. Men det er nok til, man kan sige, at der er i hvert fald en tendens til, at vi sådan, statistisk set over tid slår markedet ret eftertrykket, fordi 116,1%. Det er mere end godkendt. Det er i den grad godtaget. Og må jeg ikke bare sige, solen skinner, der render folk rundt i Sundays t-shirts. Ja. Det kan ikke blive meget bedre. Og vi er tilbage. Vi skal spille Superliga igen. Hvor bliver det dog fedt, mand. Det er smukt. Fortsæt. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.